Det er pitch. Pitch, det er ikke den der elevatortale, man holder. Jeg bliver altid meget forvirret, når de her udtryk, de ligesom lapper ind over. Pitch, det er, hvor ens stemme ligger, som vi snakkede om før. Hvis du har sådan en meget høj pitch, det er super mærkeligt. Hvis du egentlig også har en meget lav pitch, så bliver det også lidt anstrengende at høre på i længden. Der er rigtig mange kvinder i erhvervslivet, som ligger deres stemmer helt ubevidst dybere, end de normalt vil tale, fordi det er sådan lidt, businessverden er sådan lidt testosteron-agtigt. Uden at det, altså det bliver selvfølgelig bedre hele tiden. Men altså, man er jo ikke sådan super, super, hvad hedder det, respektfuld erhvervskvinde, hvis man kommer og taler sådan her. Hej og velkommen til mit kursus i IT og regnskab. Okay, ved hun noget om, hvad hun egentlig snakker om, hende der? Eller gør hun ikke? Så pitch, det er også, der skal man finde en pitch, der passer ind, så den ikke bliver for lys eller for mørk. Men man må rigtig gerne bruge den aktivt, som jeg nu for eksempel gør, lige nu rigtig overdrevet, så I kan høre, at jeg kører op og ned. Det er bilen, som jeg egentlig bruger ubevidst inde bagved. Hvor kommer styrken til vores stemme fra? Jeg må meget gerne tage noget vand. Det kunne også være, at jeg lige skulle have en slurk. Det er jo sommer, heldigvis. Ja, lige præcis. Men hvor kommer styrken til stemmen fra? Kan I huske, at vi sagde den der lyd? Der sagde du nemlig, at du kunne mærke noget hvorhen? Maven. I maven, ja. Når nu man for eksempel er ham der manden, som råber højt, som lyder sådan her, så kommer styrken ikke fra maven, så kommer styrken fra nogle muskler herinde i bagtungen. Hvis jeg gør sådan her, så kommer styrken ikke fra maven, så kommer styrken fra noget, som hedder et twang, som er et det skal ikke tænke sig bare over. Det er noget, man gør herinde bagved, som ikke er det samme som den anden, jeg lavede før, men det er noget, der sker heroppe. Så det vil sige, det er alt sammen heroppe. Og det er ikke særlig sundt for stemmen, fordi stemmen skal have noget benzin, noget kraft, noget base med sig. Og det kommer faktisk fra noget så simpelt som vores mavemuskler. Så når man siger, så kan man mærke, at man spænder hernede. For eksempel, hvis I nu prøver lige at sætte jer sådan lidt sådan rigtigt, som ikke med krydsede ben og sådan noget på stolene, så kan I bare lige prøve, jeg ved godt igen, det er lidt fjollet. Men hvis I nu prøver lige prøve at sige til mig, prøv lige at sige, kom herhen. Prøv at sige det til mig, prøv at sige det. Kom herhen. Ja. Okay, jeg får ikke sådan lyst til at komme hen til jer i ilene. Men hvis det nu for eksempel er børnene, så prøv at mærke, hvad K'et gør ved jeres krop. Kom herhen. Prøv at sige det rigtig højt sammen med mig. Ah, kom herhen. Kan I mærke? Ja. Er det sådan, det er ligesom kickstarter noget. Ja, man tager ved her noget. Det er faktisk de muskler, som I skal bruge, når man taler. Selvfølgelig skal de ikke være spændt hele tiden, fordi så får man sådan en stemme. Så glemmer man jo alt, hvad man kan hele tiden. Og det dur jo heller ikke. Men det skal sådan ligesom være i gang. Det skal ligesom være aktivt.